Hej og velkommen til den næste video på kanalen Skovtur. Den her video finder sted sidste sommer, hvor mig og min far sejlede Vendsyssel rundt i vores nye båd. Den her til at starte med episoden, der er vi lige ankommet til Hanstholm, hvor I kan lov til at høre historien om, hvordan min far han blev bjergbestiger for at få fat i noget diesel til båden. Derefter sejlede vi videre til Thyborøn. Det tog cirka 5 minutter at se den by. Dagen efter sejlede vi videre til Jeggenø, som var et meget begrænset oplevelse også. Og filmen i dag slutter med, at vi lige akkurat er ved at ankomme til Thisted. Jeg håber virkelig, I har lyst til at kigge med, og vi ses derude. Hej. Ja, i dag er det så min tur til at starte. Siden i går og eftermiddags, jeg tror det er klokken kun var 12 stykker, har vi ikke rigtig taget noget, fordi vi rendte ud i noget pis og regnvejr, og det blev lidt blæsvejr, og det var i panden af os. Og vi endte så med ved klokken 6-tiden i går aftes at bestemme os for, at vi kørte, eller vi sejlede til Hanstholm, selvom vi ikke ville til Hanstholm, fordi vi har hørt, at det var sådan en frygtelig sted i verden. Men vi gad ikke mere at ligge bare hammer pæl ude i bølgerne, som ikke skulle have været der efter DMI, og blæsten, der heller ikke skulle have været der. Så vi endte med at tage til Hanstholm, og det viser rent faktisk, at vi kontaktede havnekontoret og spurgte, hvor vi skulle sejle hen. Vi skulle sejle helt ind i Østhavnen, så langt ind vi kunne komme, og der måtte vi gerne smide os. Og det gjorde vi så, og vi prøvede at sætte den til det strøm, der var på flydebroen. Det var sådan en lav flydebro, og der skete sgu ikke rigtig noget. Vi kunne ikke finde ud af, hvordan man betaler havnepenge og sådan noget. Det viser sig, det er jo gratis. Så ringede vi til havnekontoret og spurgte efter, om det var muligt at få strøm. Hvor længe skal I være? Jamen, vi skal være til i morgen. Jeg kommer lige og ser på det. What? Så kom han susende, og så kunne han os ind, og så fik vi sgu gratis strøm. Gratis, det er billigt. Så det var vi godt tilfredse med. Nå, men siden I hørte fra os i går, der passerede vi, fyrtårnet, der jeg har flyttet rundt på. Og derefter var der egentlig ikke så meget at kigge på anden end grå hav og regnvejr og sådan noget. Så derfor kom vi ikke rigtig længere. Så til sidst kom vi rimelig tæt forbi Bulbjerg. Og den har vi taget noget film med og noget, og det var rigtig fint. Men vi kan godt anbefale Hanstholm. Det er ikke så frygteligt sted i verden. Tak for det. Måske du vil fortælle om diesel. Nå, ja for sådan. Det er rigtigt. Ja, og da vi så kommer ned af en af tingene, der gjorde, at vi gik til Hanstholm, var også, at vores dieselsituation så lidt mærkeligt ud. Som vi nu har skabt, og på den side vi lå, så kan dieselmåleren ikke nå ned til diesel. Så vi kunne se, at den ser bare tom. Og når den egentlig siger tom, så plejer vi at have 15 liter. Men da vi ikke vidste, hvor langt vi kunne komme på 15 liter, så valgte vi altså at gå ind i Hanstholm. Men købe diesel til en lystbåd der, det kan man ikke. Så jeg måtte pænt tage så diesel, det kunne man ikke. Men vi har en 10 liters reservedunk, hvor der er fyldt med diesel, og den smadrer jeg i tanken. Og så tog jeg en spasurtur op over bakken ved Hanstholm. Den er høj, og den er sej. Og fandt en lokal tankstation, hvor jeg så fik fyldt min dunk op. Der kunne faktisk være 12 liter i den. Og da jeg så fik hældt den i tanken, så havde vi lige pludselig en tredjedel tankfuld. Og jeg havde kigget i tanken også inden, at vi havde cirka 10 liter tilbage, da vi nåede til Hanstholm. Så alt i alt havde vi altså diesel nok, men vi valgte altså at gå ind, fordi vi ville være sikre. Og så har jeg fået købt mig min hat. Jeg har fået købt mig en solhat. Vi var nået brændt i knolden, så man kan altså blive godt brændt af solen, selvom der er overskyet og pisser og regnvejr. Det kan sagtens lade sig gøre. Så der er indkøbt solkrænger, MES og Aftersun, og hvad det så hedder alle sammen. Og så den her smukke hat, som I nok vil se mig noget mere med. Tak for nu. Nå, jamen så må jeg jo lige tage at supplere lidt på min fars historie. Det er også korrekt, at at Hanstholm Havn, i modsætning hvad vi havde fået at vide, er en ganske fin havn. Den er godt nok ikke designet til det. Der var toilet til os, der var strøm, og der var en fin flydemål til os. Der var godt nok lidt lav, så den var lidt svær at lægge til. Men det er ikke så svært som Hirtshals. Nå, jamen det er også korrekt, at efter vi havde lagt til, der gik vi, i eftermiddagssolen op og spiste på den lokale grill, og hvor vi så tog revanche for bøfsandwitchen fra i går, eller det vil sige i forgårs nu.
hvor at vi i den Hirtshals havde fået at vide, at det skulle være et mesterstykke, så kunne vi se, at den her på Havnekrogen faktisk var lavet til voksne mennesker. Den havde alt, hvad den skulle trække. De lovede ikke noget med så hjemmesylte rødbeder, de lovede ikke noget som helst, de ikke kunne. Sovsen var dejligt tyk, den kunne stå selv. Den kunne bruges til at tapetsere med, den smagte dejligt. Rigeligt med ristet løg på fritterne var god, der var ikke noget at komme efter. Altså, det bliver ikke et femtal Havnekrogens bøfsandwich fra os af, men vi er deroppe af, så vi vil give stedet en pæn 4. Og hvis vi kom til på et eller andet tidspunkt hvor vi lavede os til Hanstholm igen, så ville det nok ikke være usandsynligt, at vi gik på Havnekrogen igen. Nå. Ja, og far han fik købt sig en fin bøllehat. Den får I nok at se igen senere. Jeg skal indrømme, første gang jeg så ham med den i morges, da jeg stod op, der troede jeg, at det var en tyroler, han kom gående med. Måske også fordi han snakkede med en tysker samtidig. Ja. Jeg snakker pænt tysk, det er ikke som tyrolsk. Nej, det er godt nok. Men ja, vi er sådan set kommet afsted. Vi er blevet smurt ind fra top til tå i solcreme, så vi ikke kommer til at få krabsens forbandelse, og det begynder at gøre ondt. Men ja, vi håber lidt på, at hvis at den her tempo holder, at vi er i Thyborøn lige omkring klokken 5. Ja, 5, 6, det er også ligegyldigt. Så længe vi kommer ind i fornuftig tid, så vi nok kan nå lige kigge på byen, inden vi skal putte sove. Men ellers så tænker jeg ikke, at vi har det lige nu. Vi har det i hvert fald utroligt dejligt i den her sø, vi ligger i nu. Men jeg tænker, hvis der sker noget spændende, så vender vi tilbage til jer. Hej, jamen, så er det mig, der snakker med jer først i dag. Lige nu ligger vi i Thyborøn, så vi har noget af Limfjorden. Og vi er lige ved at gøre klar til at sejle videre. Vi dropper Lemvig, og så går vi til, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, en af de små øer, Vejrø eller et eller andet. Ja, jeg er en ø. Jeg er en ø. Et eller andet sted lidt længere inde i Limfjorden. Det blæser noget, så i dag der bliver starten med, at vi går ud for motor. Fra jeg snakkede med jer sidst i går, hvor vi var i Hanstholm, og jeg havde været oppe over bakken og hentet diesel, så sejlede vi sydpå fra Hanstholm med fin vind. Og det gik ganske glimrende med at gå til Thyborøn. Vi gik mellem 6 og 7 mil hele vejen. Så det tog lige knap 5 timer. Så var vi i Thyborøn. Man kan sige meget om Thyborøn, men vi har noget at se i byen, på trods af, at vi først kom i går eftermiddags kl. 4. Så har vi set det, der var ved at se i Thyborøn, så nu synes vi skal videre. Vi har set en masse fine scenarier på vej ned. Vi sejlede nærmest på tredje revle hele vejen ned langs på kysten. Så vi har et rigtig fin udsigt til strand og klitter og alt, hvad der var dernede over. Ikke fordi der var så stor forskel, men det var rigtig flot. Så vi havde en ganske glimrende overfart. Så nu regner vi også med, at vi får en ganske glimrende tur her ind igennem Limfjorden. Ellers er der ikke noget så meget at fortælle, anden at vi har konstateret, at Hirtshals var en sindssygt dyr havn, fordi her betaler vi kun 130 kroner for en nat, og i Hirtshals gav vi sgu 310. Så Hirtshals, det er bondefangerby. Sådan er det. Tak for nu. Nå, jamen så vil jeg lige opsummere det, min far han glemte at fortælle. Som rigtigt, vi kom ned, det så far han kalder for tredje revle. Eller hvad hedder det? Det var i det her tilfælde mindre end 100 meter. Så hvad hedder det? Vi kunne se, hvad havde folk ganske tydeligt inde på stranden. Og det var i forhold til, at det skulle forestille at være Danmark, det er svært at forstå, at der kan være så høje klitter ude mod åben vand. Nå. Vi så også sådan et enkelt fyrtårn og lidt ting og sager, men noget specielt vi så, det var dengang vi rundede ind til mod Thyborøn, hvor vi sejlede ind i Limfjordens vande. Der så vi delfiner. Det er først min far han udbrød: der er marsvin. Nej, de er alt for stort. Det må være delfiner. Ja, det var delfiner, og jeg var så heldig. Og så fangede det på video. Det var en forholdsvis sådan uproblematisk anlæg herinde, selvom at den plads, vi ligger ved, er meget bred, hvilket gør, at vores trosser står uhyggeligt bredt. Men alt i alt har det været rimelig nemt at komme af og komme på, da vi endelig fik lagt den ordentligt.
Vi kunne se, da vi kan løbe til, der hjalp vi vores ene nabo på den ene side, og efterfølgende kom nogle tyskere på den anden side, som vi også hjalp. Efter vi havde lagt til, der var klokken ikke så mange, klokken var lidt over 4, så vidt jeg husker, så gik vi en tur rundt i byen, som far han sagde, og der var det, vi så det, der var at se på en time, halvanden, og der havde vi set både de restauranter, der var, indkøbsmuligheder og kulturelle begivenheder. Og så fandt vi ud af, hvor vi ville gerne spise. Vi fandt ud af, at vi ville gå over og spise på en restaurant herovre, eller en café, som det åbenbart er, der hedder Café Sus. Vi havde sådan lidt en forventning om, at det var mere en restaurantoplevelse, men vi fik fish and chips begge to, og det var sådan det var okay. Det var ikke nogen vidunderlig oplevelse, men det kunne da spises. Det var udpræget en café og ikke en restaurant. Men og den samlede vurdering, det var vi nået frem til, det må være omkring lidt over en 3'er ud af 5. Nå. Så i dag, der har vi sådan set bare fået gjort klar til, at vi skulle afsted. Toiletbesøg, en omgang vask. Forsøgte at få vasket det tøj, der var blevet vådt på første dagen, men det ser ud som om, at tørretumbler og vaskemaskinen heroppe, den er konstant er taget. Så det må blive tanken, og så håbe på, at der en af de andre steder er en vaskemaskine, vi kan låne. Lige nu hvor lige far har snakket til jer, er han gået i gang med at tage trodserne op foran, for at gøre klar til, at vi kan komme afsted. Jeg går ud fra, at der kommer nogle flere opdateringer i dag, end der gjorde i de forløbende dage, eller så får I hvert fald en længere opdatering senere. Så prøver jeg igen. Mig og min far har lige haft en diskussion om, hvad vej jeg peger kameraet, når jeg siger det ene eller det andet. Nu prøver jeg på 3. gang. Hej og velkommen til Limfjorden, også kaldet Klisterkanalen. Jeg tænker, at det er jo første gang, at vi på den her tur oplever at have land på begge sider, så det synes jeg også, I skal have lov til. Lad os starte med Midtjylland, eller resten af Nordjylland, den farlige verden, der hvor alle, det er ikke de bedste mennesker, de bor. Det er den her vej. Og den gode verden, så at sige kaldet Vendsyssel, det er den her vej. Og lige nu, der går vi på motor, som vi også sagde i den første video, og går i bund og grund mod en by, som vi vil kalde for Jeggenø. Vores nabobåd kaldte Jeggenø. Altså, jeg ved sgu ikke, jeg kan godt være, jeg er overblind, men altså, jeg kan sgu godt finde ud af at læse ordet jeg. Det står der da ganske tydeligt først i navnet. Men ja, det må vi slås med dem de lokale om, når vi når frem. Lige nu sejler vi godt og grundigt omkring nogle vindmøller af fabrikat Siemens, hvis mine nye briller ikke, snyder mig. Og stille og roligt bare sejler igennem, den første del af Limfjorden i modvind. Men jeg tænker, hvis der kommer noget mere spændende, så får I det at se. Ja. Så er vi tilbage med en hurtig opdatering. Vi er kommet ind til Oddesundbroen, som åbner en gang i timen for os. Og vi skulle lige ligge i kø i et lille stykke tid, før den åbnede. Men far han havde sikret sig, at den åbnede ved at så, bruge radioen og kalde den på kanal 16. For at sikre sig, at der faktisk var åbningstid som angivet. Det regner en lille bitte smule, men det skulle gerne være gået fuldstændig over os her om en times tid, halvanden. Og nu er der åbenbart fri vand igen hele vejen frem til Jeggenø. Så ja, vi kommer nok tilbage med en opdatering, når vi kommer så langt. Lige pludselig var vi der bare. Der lige pludselig lå der bare en lille fin by. Det er ikke en by.
Det er 2 lokummer og et skur. Men der er det, der skal være i bund og grund. Vi fik lagt pænt til sideværs, som min video også lige jeg lægger ind over her viser. Og det ser ud som om, det er en havn, der er forsøgt moderniseret inden for nyere tid. Fordi da vi havde fået lagt til, og jeg var kommet til skade igen, og jeg havde fået lagt noget koldt på, og vi kom stadig op og kiggede, hvad der var. Der fandt vi først et toilet. Og mildt sagt, det var altså badeværelse, vi fandt med badefaciliteter. Det lignede et sted, hvor man kunne bruge champignon. Der stak mos op i jorden, og plastikmåtter hang på væggene, og det var på ingen mulig måde sanitarisk. Så jeg overvejede kraftigt, at hvis jeg skulle i bad her, så skulle jeg godt nok have haft mine badesandaler på. Og toilettet, ja, sparer jeg for detaljerne, men der var i hvert fald en hel masse, der skulle have været fikset, før det var op til nogenlunde anvendelig standard. Nå. Så fik vi ringet til havnemesteren, som så kunne henvise os til bagved den café, der ligger her. At det var der, de rigtige badefaciliteter ligger. Og ganske rigtigt, det var nogle ganske fine faciliteter, vi fandt. Som ganske fint kan bruges. Nu skal vi bare lige se, om vi kan finde nogle 5'ere. Fordi at baderummene tager, jeg tror det er en 5'er for 3 minutter, så det er lidt peberet pris, men det er hvad det er. Nu må vi håbe på, at caféen kan veksle for os senere. Men det er nok ikke første gang, hun får det spørgsmål. Ja. Ellers er planen, at vi lige får drukket en øl her, og så skal vi op og så spille noget petanque. Og senere så er aftensmaden, det er, at vi griller nogle pølser og noget pulled pork, som vi har købt, sammen med noget brød. Ja. Har du noget at sige? Nej, ikke andet end at stille og roligt over for Thyborøn. Vi gik for motor i den første times tid, hvor vi sejlede op mod vinden på vej mod Lemvig. Så da vi nåede indsejling til Lemvig, der skulle vi lige pludselig dreje 40 grader, da vi var ude af sejlranden. Og så kunne vi jo godt sætte sejl, på trods af, at det blæste en hel del. Så vi løb med 7-8,5 mil hernede af, og vi ramte lige præcis broen, som den åbnede til. Det var simpelthen så perfekt, som det kunne være. Vi strøg lige Foggen, eller Genuaen, og så røg vi igennem, og så måtte vi herop med sejlen igen. Og svupti, så var vi her på Jekkinø. Det er gået rigtig fantastisk, den her tur. Det er en god sejltur. Ja. Og som altid, hvis der sker noget spændende, så vender vi nok tilbage med opdatering senere. Øj, puks! Så nu har vi forladt Jekkinø, og lige nu passerer vi Bøløer Hage. Den minder noget om Stålhagen på Hirsholmen. Vi skal ligge og zigzag lidt heroppe af mod Thisted. Men vi har vinden med os i dag. Den er lige i rumpetten. Så det skulle være rimelig nemt. Vi skal bare ligge og slå lidt fra side til side. Så i øjeblikket gør vi 5,5 mil, og det føles nærmest ikke som det blæser, men der er 6 sekundmeter, 4-6 sekundmeter i øjeblikket. Så det går uendelig dejligt, det her. Livet er godt, når vi har solskin. Sådan er det. Nå, så vil jeg slappe derover, hvor far han slap. Efter min optagelse i går, der fik vi kigget lidt mere på faciliteterne. Vi fandt blandt andet ud af, at der var en petanquebane, og at der var en lille fin cementterrasse, betonterrasse, lige ved siden af, hvor båden var lagt til. Så efter vi havde drukket de ølser, I så på bænken i den sidste video, gik vi op, og så tævede jeg min far 2 gange i petanque. Det skal med, hva'? Ja, det synes jeg skulle med. Undersøgt om restauranten deroppe, caféen, whatever det var. Det havde åbent, det havde det ikke. De åbner først i dag, nu vi er sejlet. Så vi lugter godt. Vi lugter rigtig godt i modvind lige nu. I medvind, så at sige. Nå. Vi fik så fundet ud af, så vi havde så købt nogle pølser og en trukket gris, pulled pork, og nogle krydderboller og lidt ting og sager. Og det fik vi så op på den der lille fine cementterrasse, jeg har filmet lidt forskellige steder fra,
Sat vores lille gasgrill op og fik tilberedt på det. Jeg tror, det er det mest blæsfulde sted, jeg nogensinde har spist. Men vi mistede ikke noget i havet. På ingen tidspunkt mistede vi noget, vi havde. Vi havde affaldsposer med, og vi havde alt det, vi skulle bruge. Og vi har fået pakket det helt ned pænt. Nå. Ja. Vejret er dejligt. Vi glider stille og roligt derhen af. Det er sjovt ikke at kunne høre tuk-tukkeren nede fra maskinen. Men jeg tænker at komme tilbage med noget, når der sker noget mere spændende. Det er Vildsundbroen, vi lige har passeret. Vi er på vej mod Thisted. Så det går stille og roligt. Det er bare fordi, den siger, at der er mulig farve forude. Jeg ved ikke helt, hvad den mener, for der er ikke noget. Så der er vi på vej mod Thisted. Der er 5 mil tilbage. Ja. Ja, hvad betyder det? 5 mil? Ja, for vores tur. Hvad det betyder for vores tur? Ja. Er det ikke cirka en time sejlads? Jo, det er cirka en time. Ja. Vi kunne hive lidt flere gardiner op, men det gider vi ikke. Det går fint nok. Vi har ikke travleren, vi har. Klokken er kun 11:30. Eller 11:30 lige nu. Så det går fint. Ja. Så, lige en hurtig kulturel tilbagemelding. Jeg tænkte, jeg vil fortælle lidt omkring, hvad det er, vi har omkring os. På den ene side, hvor vi sejler, der har vi Morsø, eller Morsland. Tror jeg nok, det var Wikipedia kom frem til, at det i sjældent grad blev kaldt. På Mors, de seværdigheder, der blev nævnt derovre, det var Dansk Støberimuseum, Dansk Traktormuseum. Men nogle mere interessante emner, der var der for eksempel Molière Museum, fordi at Mors har en høj koncentration af, fossiler og lignende. Og en anden ting, som nok børnefamilierne kender mere til, det er Jesperhus Sommerpark eller Resortval, end de kalder sig. På vores anden side, der har vi jo, hvor jeg kigger nu, der har vi jo udsigten ud af mod Vesterhavet. Og derude hvor vi sejlede, det er ikke, hvad er det, 2 dage siden vi sejlede derude for. Så og lige nu kan jeg ikke, hvis jeg lige vil nok, og lige nu vil jeg ikke kunne fortælle, at der ude på den anden side derude lå et mere eller mindre åbent hav, hvor det nærmeste stoppested var England. Nå. Hvis vi kigger lige frem på, hvor vi er lige nu, hvis jeg kan se under, det kan vi godt, se under masten og sejlet, ser vi lige ind mod Thisted, hvor som min far lige fortalte for ikke lang tid siden, så har vi cirka 5 sømil ind til, og hvilket vil sige, at vi er der cirka om en times tid. Nå, så må vi se, om vi ikke kan finde på noget spændende at lave derinde. Det var så den video for i dag. Vi endte lige før Thisted, som jeg havde lovet til at starte med. Det må I have til gode til næste video. Jeg håber, I har nyt at kigge med, og jeg håber, I vil se med næste gang. Vi ses derude.